Nu er vi i gang. Ja, da. Til dagens lille... Kom så. Til dagens lille operation her, der har vi valgt at sætte filteret i en mekaniker, Slim, som er med en vibrationspumpe. Og det er selvfølgelig også understøttet af det her filter, ligesom rotationspumperne PCM også understøtter. Alright. Det er et rimelig simpelt indgreb til at starte med, når man løber over på sådan et her type filter. Så køber man det her filter og en adapter til din vandtank. Og det man gør, det er, hvis man har lidt stærke fingre, så kan man skrue... Er det derfor, du er med i videoen? Ja. Ja. Så kan man skrue bundventilen af her, og når man gør det, så skal man lige være ops på, at der kommer en lille fjeder ud. Ja. Det minder meget om en kuglepensfjeder. Og så har du simpelthen en stor skrue og en O-ring her, som du lige kan bakke stille og roligt ud. Hvor er den der lille kugle der, som også kan forsvinde? Den sidder inde bag i fjederen. Ja. Den sidder faktisk lige der. Okay, så den skal man også være op på. Ja, den kan godt falde ud, hvis man vender den sådan på hovedet. Ja. Men det gjorde jeg ikke. Nej. Man skal være obs på, at når man skifter den gamle stus ud med den nye, så har den nye ikke nogen pakning. Zoomer lige helt ind på det, så der, hvor jeg zoomer. Til at få den pakning ud, så finder man sådan en her frem i køkkenskuffen. Ja. En papirklips. Så kan man lige vippe den gamle løs og få den ud. Så sidder lidt gums på den, så fjern det lige med dine fingre. Så er du sikker på, at den er tæt. Så masserer man den ned i den recess, der er i det nye stykke. Kendte du det ordene? Det er fancy ord, vi bruger her. Og nu kommer det tekniske med den kugle, som jeg vil så have nævnt nu. Uf. At du har en lille kugle hernede under fjederen. Den skal du lige sikre, der stadig ligger dernede i det hul. Ja. Og så tager man den her. Og sætter ned i O-ringen. Det kan godt lige nogle gange hjælpe at dreje med uret, for at du ikke beskadiger O-ringen. Så tager du den. Anders, tror du, vi gør folk bange ved at have tilkaldt en tekniker? Fordi de skal jo gøre det her derhjemme. Det er super nemt, og det er derfor, vi har tilkaldt Martin. Jeg har simpelthen for mange års erfaring i værkstedet til, at jeg kan gøre det for kompliceret. Ikke? Så Martin kan sådan lige trække niveauet lidt ned. Nå, det er altså. Ja, og oven på den... jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det, men ja. Jeg synes selv... Jeg har klaret opgaven sådan rimelig godt, selv med kameraet på, og så er jeg ikke i tvivl om, at I derhjemme også kan gøre det. Ja. Nu er den nye stus monteret. Ja, så det er selve adapterdelen, man køber første gang, ja, for at lave sin vandtank om, så den eller virker. Eller mærke med den her. Og den der del hører med? Ja. Okay, og hvad skal den? Den klikkes ned over stussen. Ja, okay. Klik. Må vi sådan lige se her? Ja, okay. Det giver god mening. Ja. Og så når den er klikket ned i, så kan man så klikke filteret i, men der er en vigtig detalje, man skal gøre først. Ja. Er det her, vi skal give Anders chancen for lige at fortælle? Ja, nu... Fordi du nu taler og taler du. Nu, så Anders, take it away. Det, der er vigtigt med filteren, lige så vel som alle andre filter, det er, at man lægger dem i blod først, så det, der er inde i, begynder at blive aktiveret. Så det er, hvis man er i tvivl om alt det her, så følger du faktisk også en manual med til, hvordan det hele skal gøres. Og manualen forklarer også, at man lige skal tage den ned i vand. Og så skal man sådan lige køre lidt frem og tilbage. Jeg ved ikke, om man kunne nå at se det, men der kom lige et par bobler. Det, er også, det er fint, ikke? Og det er nemlig det. Man skal have fjernet luften indenfra. Og så skal man lade den her blive hernede i hvor lang tid? I et minuts tid. Ja. Men, og det er derfor, vi har taget... kogende vand, nej. og derudover, så skal man være opmærksom på her. Her, der indstiller man til, hvor hårdt vandet er.
Og i guiden, der følger med jeg i bogen, kan se her, der står A, B, C. Ja, ja, lige præcis. Og guiden fortæller dig, hvad du skal indstille den på. Du skal indstille den på A, B og C. A, B eller C. Ja, og det kommer jo an på, hvad det er for noget vand, du bruger, hvor hårdt det er. Vi anbefaler selvfølgelig altid blødt vand. Altid til kaffemaskiner. Selv når du bruger sådan en filter. Ja. Så ja. Når det så er klar, så gør man sådan set bare det. Tager sit filter. Men bare lige hurtigt. Ja. Vores vand herude, det ligger på 26 eller sådan noget. Se. Så bogstav C, det skal være den helt skrappe, ikke? Ja, ja. Fordi det vil gælde. Tommelfingerregel her i Københavnsområdet, og nok bare generelt hele Sjælland, så er vi nok på en C'er. C for safe. Det er så her, andre ville have klippet. Men det gør vi ikke. Vel, Anders? C for safe. C for safe. C for safe. Det skal vi have. Kan vi lave det en hashtag? Kan vi lave t-shirt. Vi laver en t-shirt. Ja. Nå. Så tager vi så det her filter. Der er en adapter hernede i bunden. Den er jo sat på, det ja, ved vi. Og så ja, klikker vi den på. Ja. Og så sidder den der. Perfekt. Og så skal vi bare sætte den i maskinen, fylde vand på, og så er den klar. Det er meget godt teamwork, I er gang i der nu. Ja, efter sådan ja, lidt rocky start, ikke, så er I, har I fundet hinanden, som man siger. Sådan der. Så er der vand i, ja, og vi er klar, og man putter låg på, og hvad så? Hvor tit skal man så skifte det her filter? Jeg vil sige en gang om måneden, for ligesom at beskytte sin maskine bedst muligt, fordi selvom det tager kalk, så har det jo også en vis funktion i forhold til dimensioneringen af filteret. Ja. Og ud fra filterets størrelse, så vil jeg sige lige meget, hvor mange liter vand du kører igennem, så er det en måned. Vi skifter på, ja, fordi du ikke overgår det antal liter der på en måned, medmindre du står og laver kaffe hele dagen langt med det filter der. Ja, nej. Så en gang om måneden, ja, så skifter man. Og det var så, holdt du lige op, Anders, så slutter vi lige med sådan en... Der er den her, der hører to filter med til. Er du klar over, at du vender det på hovedet? Nej, det har jeg godt nok. Okay, sådan. Sådan der. Ja. Der er to filter ind, når man køber den, ja, så der er til to måneder. Yes. Ja. Og husk adapteren første gang. Husk adapteren første gang. Ja, fedt. Og kun første gang. Tak, I gjorde det godt. Tak. Super. Yes.